Jeg tror ligefrem, der er et begreb, man kalder det, jeg ved sgu ikke om det hedder Stendhal, altså efter den der franske forfatter, hvor at folk simpelthen, at de standser. De bliver simpelthen stoppet op i deres liv. Der er mange eksempler på, at folk næsten går i en slags psykose, når de står foran den skønhed.